ketcher, fjerbolde, drikkedunke, dyner, luftmadrasser, træning, samvær, hygge og grin. Alt sammen ingredienser til Mastercamp 2015. Det er super, super fedt. Super gode omgivelser. Der er alt, hvad man skal bruge. Og nogle rigtig gode trænere, som passer på en, og de er også altid frisk på en slud for en slad, og får også nogle gode venskaber med dem og sådan noget. Jeg nyder det, og jeg slapper virkelig af, når jeg er her. Så det er fedt. Det, altså, lige her, det er virkelig godt. Det er det bedste sted her i sommerferien. Det er noget, man har glædet sig til lige siden sommerferien startede. Så jeg elsker at være her. Jeg synes, det er så fedt. I Nordkysthallen i Ålskov bliver der svedt på banen. Mastercamp er for dem, der brænder for deres sport, og for dem med en drøm om at udvikle sig og drive sit badminton langt. Jeg synes, det er sjovt at træne, og jeg synes, det er sjovt at give den gas ind på banen. Og så synes jeg, det er sjovt, når man... jeg kan godt lide, når man er god til noget, og så sådan dyrke det rigtig meget. Det synes jeg er fedt. At man virkelig selv bestemmer, hvor meget man vil kæmpe for det her. Min kamp i en badminton afhænger ikke af, hvad de 10 andre på en fodboldbane de gør, men derimod kun, hvad det er, jeg giver af mig selv inde på banen. Så det synes jeg er super fedt. Det der med, at det handler kun om, hvad jeg laver i hvert fald, når jeg spiller single, double, der er så to mand om det. Men man har meget mere at sige i badminton. Altså bare det, den måde, man spiller det på, jeg kan godt lide at arbejde med min krop på den måde. Jeg går til badminton, fordi jeg synes, det er sjovt, og det er min interesse, det er mit liv, kan man sige. Drømmen om en fremtid i badminton kræver de rigtige rammer og de rigtige værktøjer. Mastercamp er både læring og en legeplads for sportselskere. Ja, hvad laver man? Man laver en masse badminton selvfølgelig. Udover det, så er det meget vigtigt, at vi har fokus på noget socialt. Så vi lærer hinanden at kende, og vi laver nogle sjove ting sammen. Vi tilbringer jo 24 timer i døgnet, 7 dage. Så det er meget tid, vi bruger sammen. Udover det, så har vi noget mental coach, som kommer op og arbejder meget med dem mentalt. Vi har en fysioterapeut, som holder nogle oplæg omkring at undgå at blive skadet. Så vi laver mange forskellige ting, udover at spille badminton. En ting er det sportslige, og der bliver virkelig gået til den på banen. Men det vigtigste på Mastercamp er det sociale, og at deltagerne har det sjovt. Hvorfor bruger du din sommerferie på at tage på badmintonlejr? Det gør jeg, fordi jeg har nogle rigtig gode venner her, som jeg har kendt i 6 år nu. Og det er de samme mennesker, så dem vil jeg bare gerne holde fast i og holde kontakten med dem. Så det er derfor, jeg gør det. En ting er, at der er super mange fede mennesker. Jeg har fået rigtig mange gode venskaber via badmintonlejre, og så jeg elsker sporten, så gør det mig ikke noget, at jeg skal tage en uge ud af min ferie, hvor jeg ellers bare kan ligge og slappe af på og dyrke en masse sport, fordi jeg brænder for at dyrke sport, og især badminton. Og jeg, som sagde før, det sociale ved det. Det der med, at man er tæt omkring folk og får rigtig mange gode venner. Så det er sådan set det, der driver mig på badmintonlejre. Jeg synes, det er hyggeligt at møde alle de her mennesker, som jeg ser en gang om året, mange af dem. Så det mest, så synes jeg, at badminton er skide sjovt, men for hyggen for det meste. De 16 spillere tager med glæde en uge ud af sommerferien for at træne, hygge, en masse gak og gøjl og selvfølgelig have det sjovt. Jamen, vi arbejder med os selv, både sådan med personlig coaching, hvordan vi selv kan styre psyken og sådan noget under kampe. Og får vi trænet en masse af den sport, vi godt kan lide, og når vi er færdige med træning, jamen, så er der typisk også nogle holdkonkurrencer, som er sjov og spas af forskellige ting. Så er der hver år en udefrakommende, der kommer og laver en ny sport. Sidste år havde vi for eksempel rugby, og så har vi haft noget dans også og sådan noget. Så sådan lidt af hvert, og så selvfølgelig det, at man om aftenen bare kan hygge med de gode venskaber, man får, og slappe af og snakke. Og typisk ikke så meget søvn, men det gør ikke så meget. Vi spiller selvfølgelig en masse badminton, så er vi bare sammen med alle os venner og de nye ankomne, der kommer på de her lejre, kommer ind i fællesskabet, og vi slapper af og spiller alle mulige sjove skøre spil og kortspil, og vi har det bare skideskægt sammen. Altså, vi spiller helt vildt meget, og så sover vi sammen i hallen. På luftmadrasser, og det er sindssygt hyggeligt, og så laver vi alle mulige sjove aktiviteter. Alt muligt uden for badminton. Så det er sindssygt sjovt. Det er det.
Og det er ikke kun spillerne, der gerne tilbringer en uge i en sportshal med alt, hvad der er til, hører. Det giver mig ekstremt meget. Det at være sammen med unge mennesker, det at være sammen med mennesker, som brænder for at dyrke sport, for at dyrke badminton, jamen det er fantastisk. Det er ikke, for mig er det kun en uge, hvor jeg render rundt heroppe. For mig er det lige så meget den kontakt, man så får bagefter med spillerne. Snakker med dem, man hygger med dem, man ser dem en gang imellem. De kommer herop på besøg for at træne med os. Så det giver mig ekstremt meget at arbejde med sådan nogle mennesker som dem her. For den tidligere professionel badmintonspiller Kasper Ødum Bur har mastercamps som denne været afgørende for hans kærlighed til sporten. Dengang jeg var i deres alder, der var jeg selv på lejre som det her. Har haft enormt stor glæde af det selv. Så et eller andet sted, det der med at give det videre og ligesom at sørge for, at de andre får samme glæde, som jeg selv har haft, jamen den synes jeg er fantastisk. Mastercamp er for unge i alderen 14-18 år, og er altså en professionel camp til dig, der virkelig brænder for din sport og gerne vil have en unik oplevelse. Jamen det specielle, det er nok atmosfæren, stemningen. Man bliver grebet lidt af den her hygge til sociale, og man bliver grebet af ligesom at ville mere, fordi de andre de vil også. Så der er en rigtig god stemning, man presser hinanden lidt, man skubber lidt til hinanden og udfordrer hinanden. Der er spillere fra hele Danmark, fra Helsingør, København til Ribe og sågar Norge. Og for uden badminton byder campen blandt andet også på natløb og træklatring, for uden en masse sjove lege. Hvad er det sjoveste ved at tage på badmintonlejr? En kombi af det hele. Det med, at man har det super sjovt med dem, der er her. Og ja, spiller den sport, man godt kan lide. Helt klart, det der driver mig mest på badmintonlejr, det er uden tvivl det sociale i det. Det er det vigtigste for mig. Det der med, at man hygger med folk, og man ligger og snakker, og bare kommer hinanden ved og har det godt. Igen, det må være sammenholdet og hyggen omkring alt det her med at være længe oppe og ligge og snakke til klokken meget sent og sådan noget. Og ja, kortspillene og al hyggen. Charme. Det er første gang Mastercamp bliver afholdt i Nordkysthallen i Ålsgård. Og fremtidsplanerne er store. Fremover skulle campen også gerne tælle fodbold og håndbold, for der er meget at lære på tværs af sportsgrene, både sportsligt og socialt. Jamen jeg håber på, at den kan vokse større og større, så der kommer flere og flere mennesker med. Allerede nu har vi jo godt med, altså der er jyder, der kommer over, vi har nogle norske piger, som kommer over, vi har mange sjællandske spillere. så vi har egentlig allerede nu sådan meget godt bredt fat, men vi kunne godt tænke os, at der kommer endnu flere. Så jeg håber på, at de næste 2-3 år, så kommer der endnu flere, og så bliver ved med at være lejer heroppe. Mastercamp har fokus på sport og træning, og fokus på hygge og samvær. Og spørger man deltagerne, så er de klar til at bruge endnu en uge af deres sommerferie til næste år i hallen i Ålsgård. Så længe jeg må komme på badmintonlejr, så kommer jeg. Jeg ved ikke, om der er en aldersgruppe på, men omkring de 19 år, så det er ikke. Men så længe jeg må komme, så kommer jeg på badmintonlejr, for jeg elsker det. Alle er velkomne, og man kan bare være sig selv. Det er det bedste.